Nu må vi have årets skandale. Flere og flere børn får hjemmearbejde. Det er bare så hårdt, altså. Det var sådan en forfærdelig børneskandale. Det er hårdt. Nå. Nu skal vi over til noget, der er rigtig godt, fordi at der er lige blevet kåret en ny guitarist til verdens bedste. Han har vundet den her pokal, og nu vil han komme og spille for os i dag. Jeg kan godt lide et solonummer. Var så den verdensberømte guitarist. Og nu kan jeg lige se hans pokal en gang mere. Hey, stop en kvart der. Giv mig den. Jeg skal tage hjem. Nå, ja. Nu kan I så ikke se mere. Men nu skal vi også over til noget helt andet. Det er også, det er måske ikke årets skandale, men det er halvårets skandale. Det er Oles mave med problemer. Bob har lige fået konstateret sygdommen tyndskid. Han har mistet mange familiemedlemmer på grund af lugten. Vi vil nu tage ind og spørge Bob, hvad årsagen til hans tyndskid er. Synes vi kan høre, han er herinde. Ole! Gud, jeg vil skide! Ja, det lyder ikke så godt med ham. Jeg har en idé. Nu leger vi pizzabud og ser, om det lykkes. Det er pizzabudet. Jeg har bestilt en pizza. Ja, kebab med masser af dressing. Så bare kom ind. Ole, hold kamera. Ole, prøv at høre, jeg er ikke pizzabudet, men vi vil gerne lige have lov at interviewe dig lidt. Vi vil bare lige spørge, hvad er denne diagnose kommet af? Jeg gider ikke mere. Jeg skal ud herfra. Ole, du kommer i fjernsynet. Hold din vej. Ole, jeg vil bare gerne have lov til at spørge dig om en ting. Hvad er denne diagnose kommet af? Jeg havde haft nogle typiske maveproblemer. Og jeg tænkte, at jeg kunne ikke lave noget lort overhovedet. Det var som om, jeg slet ikke kunne få maden ud igen. Så jeg... Tak for today! Ej, undskyld. Jeg har bare fået høfeber. Kender I det at have høfeber? Kan ikke engang gå uden for en dør uden at nyse. Næsen løber. Man bliver træt. Det er så stressende. Gid jeg bare ikke lige havde det
Altså, Johnny, vi skal altså lukke ned nu. Nå ja, undskyld. Ses! Så hjertelig velkommen til. Okay, så jeg valgte at prøve princippet for helvede. For helvede. Slut! Finale.